Problemstillinger i parforhold varierer naturligvis rigtig meget. Fra par til par og fra situation til situation. Men der er også noget, der går igen. Og noget af det, jeg hyppigt støder på i min parterapi, det er, at par befinder sig i det, jeg kalder en afviklingsproces. Ikke nødvendigvis sådan, at de to er ved at gå fra hinanden, men sådan, at kærlighed og nærhed, intimitet og ofte også seksualitet er under afvikling. Årsagen til det er hyppigst, at uoverensstemmelser og konflikter løses for dårligt. Det fører til destruktive skænderier, eller til afstand og lukkethed. Ofte forværres det over tiden sådan, at skænderierne bliver voldsommere eller hyppigere, og lukkethed og afstand bliver værre. Hvis det er tilfældet i jeres parforhold, så er det, I har brug for, det er at lære at takle uoverensstemmelser og konflikter mere konstruktivt. Må ikke I ved, at det at løse konflikter i parforhold er rigtig svært. Konflikter fører ofte til negative, besværlige følelser og til stærke reaktioner. Og ofte er det sådan, at begge er tilbøjelige til at give den anden skylden for konflikten. Så det at lære at takle det her på en ny måde, det er svært. Det kræver viden, og det kræver øvelse, men det kan læres. Noget af det, der er vigtigt, allervigtigst, det er, at de lærer at møde hinanden, sådan at begge oplever sig set og hørt og forstået, og sådan at det er tilladt at tage op i følsomme emner, og sådan at det er tilladt at have konflikt, men at konflikterne kan landes på konstruktiv vis. Hvis det kan lade sig gøre, så betyder det, at uoverensstemmelser og konflikt bliver et af de områder, hvor parforholdet kan udvikle sig konstruktivt, sådan at kærlighed og nærhed og intimitet også på det her område kan udvikle sig positivt. Der sker et skift fra, at parret er i afvikling, til det er i udvikling. For mig som parterapeut er det fantastisk at være med der, hvor skiftet sker, og den nye proces går i gang.